William, din far er fra Irland. Er det ikke rigtigt? Your, yeah. Your dad's from Ireland? Yeah, Donegal, a little place called Glenegivnia. And the old, you know, of course, one time there was a Congolee melon. Erin, oh. I guess, Oliver. Okay. And the language that united them was the Gaelic. And so that's why we have this sort of... Here you go. You don't have a microphone, so we can't actually... No, that goes to me. That goes to me. Nu er der kostet med pause. Nu er der pause. Nu er der pause med efter. Og så vælter Frederikke Ingemann bogstaveligt talt ind i studiet. Det var en elegant entré, Frederikke. Velkommen til. Tak. Og velkommen til en lille bitte digital fastelavnsgudstjeneste her. Kirke. Engelsk mønster over jer. Jeres ambition var for mig til at tude. Jeg kunne mærke, der kom en lille tåre i den ene. Det gjorde det altså. I skal være glad for, at jeg ikke prøver at få jer til at tude. Det går blive det vil gå godt. Det går blive lidt uhyggeligt. Det sker ikke. Jeg skynder mig at gå videre. Altså, velkommen til dig, Rune. Vi skulle udføre et interview, men jeg ved ikke, om du kan snakke med burger i munden. Fuck, for man gør. Hvorfor? Hvad? Prøv bare at snakke videre. Ja. Øj, hvor er det. Så mens Rune spiser, så kan jeg sige, at... ...iPad og er på alle mailgrupper og det hele, og så når man møder hende, så spørger hun sådan, er du sikker på, at I skal åbne der? Er det nu en god idé? Eller håber, I lige gjorde det og det? Og, ja, ikke mange af penge eller et eller andet. Ja, hun er mega stærk. Nu skal vi til noget, der er lidt mindre dramatisk, i hvert fald sådan umiddelbart, men vi tager lige, bum, en breaker først. Vi tager ikke en breaker. Fint. Du bruges det. Ja, vi skal til en meget dramatisk sag, og det er altså en historie om familien. Ja, Jens Ringgaard, så får jeg lyst til at spørge dig, om vejret har taget en god eller en dårlig kjole på i dag? Det ved jeg ikke rigtigt, hvad jeg skal svare til. Det må være en kjole, der er noget helt specielt materiale, som ikke kan tåle, eller som kan tåle at blive vådt, nemlig at det er en eller anden form for regnfrakkekjole. Det fik jeg ikke lavet særlig smart der, men det er overstået nu. Men hvad fanden er det også for et overlæg at komme med? Kom i køkkenet, Claus Holm. Tak for det. Det er dejligt, du er allerede i gang. Ja, jeg står lige og ruller lidt pizza. Det er nemlig det, vi skal have i dag. Søndagspizza. Alt det gode, det har gjort for dig at flytte derover. Ja, altså det at overhovedet kunne have et liv, hvor man kan læse mellem Fyrland, udkants Danmark og så City København. Det er bare så sødt og spændende. Og det er noget særligt. Det er ikke kun os, der falder lidt i svime over det her. Altså, den blev lagt på Facebook. Blik, der skal det blandt andet handle om politiets efterretningstjeneste, der som vi også har nævnt her, stævner JP Politikens Hus for at bringe den omstridte PET-bog. Og derefter her på TV2 News er det tid til Besserviserne, magasinet med Lasse Sjørslev kl. 18.20. Ha' en absolut skøn. Fyldt med døde og svært kvæstede svaner. Som vi kan se, så ligger der jo ret mange her. Naturens gang er jo, at fugle dør, men det skal ikke foregå på den her måde. Jeg er meget optaget af den udvikling, der er sket. Og sådan skal det nok være. Jeg skal med mig til at hænge af den fremme. Hej, mit navn er Nicoline. Jeg er 26 år og stiller op på beboerlisten som nummer 3. Jeg vil gerne fortælle jer nogen om... Hvad staten sker det der? Hvad sker der? Hun bliver besat. Jeg er faktisk kun blevet boret 4 gange i mit liv. We support climate action in other parts of the world. We do so by mobilizing climate finance and providing capacity building for both mitigation and adaptation. Det betyder, med et nulsvar, der får man altså 10.000 kroner her i programmet, som man får med hjem, uanset om man når finalen eller ej. Det kan der i den grad godt, det kan der i den grad godt kysses lidt på. Ja, det kan der godt. Altså, vi skal ikke begynde, men I må rigtig gerne. Ja, præcis. Ja. Vi venter lidt, ikke? Ja. Ja. Gør vi, eller? Nå, men... Jeg ville have ventet med det til senere, men ja. I hvert fald masser af ballade i Malta på grund af det her journalistdrab. En anden slags ballade kan man også godt sige, der er i Storbritannien. Vi bliver i politikken, simpelthen på forsiden af første sektion, fordi... lige præcis i dag er der jo en uge til, at de skal til valg.
og musikken beskæftiger sig med ej. Jeg folder lige hele avisen ud her, fordi der er også lige en lur her. Alt i orden. Så skynder du dig bare at trykke igen. Nå. Prøv lige en gang mere. Inger? Inger? Hallo, Inger? Inger? Jeg trykker. Ja, ved du hvad? Er du der, Inger? Ja. Ved du hvad? Du trykker ikke på 7-tallet, gør du? Inger? Ja! Og så lige en gang på 8-tallet. Inger, så skal du... Så, det var godt. Så fangede vi 8-tallet også. Du behøver ikke at trykke mere, Inger. Nå. Og så siger vi stort tillykke med 4.000 kroner. Det var dejligt. Det var rigtig flot. Ha' det godt, og tak for det hele. Ja, selv tak. Hej.